Hej alle sammen, og velkommen til den her Oscar Erik Alt Reviews video. Erik kan desværre ikke være her i dag, men jeg tror han kommer i næste episode. Så det jeg vil review i dag, det er de lyserøde Mawam med hindbærsmag. Og det her det er altså min yndlings Mawam smag. Så den kommer altså til at rate ret godt, bare lige en lille spoiler. Men jeg kan godt lide den her, fordi det er sådan, det er hindbær og ja. Og min anden yndlings, det er altså citronsmagen. Så ja, men den her, den er altså ret god. Men jeg må sige, at Mawam, det er bare blevet så dyrt nu til dags, så det falder altså lidt på grund af det. Men jeg vil nok give den her en 8,47 ud af 10. Så ja, altså det er min yndlingssmag, og farvel.